Ja, det finder man nu, tror jeg. Og jeg har endda tændt stearinlys med cute i baggrunden, så dækker du for det. Wow. Hey friends, og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg med Ida, og vi skal til at lave en favoritter. Mener ikke, vi lavede en favoritter for januar, vel? Det tror jeg ikke. Jeg rejser lige om lidt, så jeg tænkte, det kunne være meget rart lige nu at filme en video sammen. Ikke going to miss me. No. Men det er fordi, jeg er sådan der, jo, jeg savner dig helt vildt, men alligevel så er jeg så passioneret med os. Nice. Det er mere fordi, det er sådan der, alle vi andre, vi sad der med termisprøver, så åh, og jo, hun skal bare til Bali, og jeg er lige fred, altså sådan noget. Ej, vi skal også arbejde. Men jeg håber, I får en god tur. Og thank you. Men i dag, der skal vi i hvert fald vise jer en masse favoritter, så skal vi egentlig bare se at komme i gang. Min beauty-favorit, det er faktisk, jeg plejer aldrig at bruge NYX. Aldrig nogensinde. Ej, jeg ved ikke, om jeg har fået det. Jeg ved ikke, om det er dig. Lige pludselig så havner den her så bare... Okay, gør det. Nogle gange så efterlader det make-up, jeg ikke skal bruge på Idas bord. Og så kommer dagen efter sådan, hvad er det her? Så jeg lige pludselig fandt jeg bare den her. Og det er faktisk det, jeg godt kan lide ved den, det er, at den har mange sådan mørke, eller de her lidt sådan der varme, lækre toner. Dem har brugt rigtig meget, specielt... De er sindssygt pigmenteret, ikke? Jo, altså jeg kan huske første gang, jeg puttede på, jeg var sådan... Is this real? Ja, hvor er det så i det er far. Hey, dad. Og specielt den orange og de, sådan der, de her lidt bordeaux-røde har jeg brugt rigtig meget. Og så har jeg faktisk brugt sådan en her, hvad hedder sådan noget, pigment? Løs pigment, hedder det? Mm. Ja, løs pigment fra MAC, som er fra en anden mærkelig kollektion, det må du vide, hvad jeg kan ikke helt huske, det var måske en julekollektion engang eller sådan noget. Og den her den er selvfølgelig sådan lidt guld. Hvad hedder den? Den hedder Reflex Bronze. Og den har jeg brugt, fordi det synes jeg spiller vildt godt sammen med det der lidt røde og det der orange. Det passer bare super godt. Så det har jeg faktisk haft på til stort set hver fest. Jeg har kørt lidt, jeg har været sådan lidt i den samme makeup-rutine. Jeg tror ikke, jeg har eksperimenteret så meget med makeup her på det sidste. I hvert fald ikke sådan min base. Jeg har sådan haft ret mange forskellige læbefarver på. Kan mærke foråret lidt på vej, og så har jeg bare rigtig meget lyst til at have noget farve på mit ansigt. Men en ting, jeg har elsket, det har været den her. Den er fra Dr. Jart, og den hedder Cica Pear, måske Tiger Grass Color Correcting Treatment. Og det er sådan en creme, man kan tage på. Og det er sådan et, jamen det er sådan et spøjs. Den er sådan grøn nede i tuben, ikke? Vil du lige dufte den? Ja, den dufter sådan et... Nej, den dufter sådan et urteagtigt. Det dufter altså ingefær. Ja, lidt måske. Det gør den. Eller sådan en citrongræs. Den dufter altså nogle shots, jeg smagte. Men den er, sådan, den er lidt grøn, sådan selve cremen, og så kan man putte den på sit ansigt, og så lige sådan, når man blender den ud, så er det som om, der åbner sig sådan nogle pigmentbobler-agtige, og så bliver det sådan lidt, det er lidt moisturizer-agtigt. Jeg synes, det er sådan noget foundation. Ja. Og sådan, jeg har meget ujævn hudtone, altså normalt, jeg er meget gul, min undertone er gul, men når jeg ikke har makeup på, så er jeg rød endda svimmer. Så nogle gange, hvis jeg gerne vil have sådan en lille smule, men ikke sådan have makeup på, så kan jeg godt bruge den her som creme, og så dækker den sådan en lille smule, den jævner bare sådan lidt det hele ud. Jamen, jeg har sådan en hoved, jeg kommer til at drikke min favorit nu. Okay, det er faktisk lidt dumt, fordi min fashion favorit har jeg på. Det er fedt liv. Men det er sådan her sort bluse, som er sådan lidt, hvad hedder sådan noget, der er sådan lidt riller i den. Riller? Hvor den fra? Er det ikke så Denver eller sådan noget? Hedde det ikke det? Den? Nej, så er jeg nok jo, det er det. Nej, det hedder Devier. Jeg ved ikke, om vi har købt den samme Samsø, ikke? Jo, den har sådan her. Okay, et hul på ryggen. Ja, nej, et hul på ryggen. Hello. Den har jeg købt i Samsø Samsø for sådan noget 120 kroner, fordi den bare var sat ned med 70%. Jeg havde købt en først til mig, og så blev Ida med mig at stjæle den, og så blev jeg lidt irriteret over, at hun hele tiden stjal den, for jeg kunne også rigtig godt lide den. Og så kom jeg hjem en dag, og så var jeg sådan, hvorfor hænger der to af den samme trøje på tørstetid? Så havde Ida været ude og købe en til os. Ja, men den er mega nice, fordi man kan dresse den sådan op og ned, og skole og fest og... Ja, den er god. Og med faren. Min fashion favorit, det er en jakke, og den her, den er fra... Eller det er sådan lidt mere en frakke. Jeg ved faktisk ikke helt. Hvornår kvalificerer noget til at være en jakke? Den er i hvert fald fra H&M. Og den er sådan et, den har sådan et emerald green skær-agtigt, og så med de her leopletter. Og den er rigtig, rigtig, rigtig fin. Den er sådan, den dresser hvert et outfit op. Man kan vidderligt have nylonstrømper, sort nederdel, sort sweater på, og sådan en herudover, og så lige pludselig ligner man sådan en, der bam, mener det, ikke? Og så har den sådan nice, det der med det gul og grønt, det er sådan lidt forårsagt. Ja, præcis. Altså, det er ikke det der, det er ikke det der, du ved, stærke leopardprint, vel? Altså, nej, det er det. Altså, nu kan jeg så meget godt lide leopardprint, ja. Ikke? Men sådan... Men det er måske lidt overdrevet sådan en stor jakke, ikke? Jo, det er rigtigt. Jeg synes, det er virkelig, virkelig lækker. Og min yndlingslook med den her, det er den her frakke, og så har jeg sådan en grøn bakerboy-hat. Åh, oh, jeg synes, det er cute. Den er rigtig god, og jeg fik den også på tilbud til sådan noget 250 kroner eller sådan noget. Very excited about it. Min første lifestyle-favorit, jeg er lidt i tvivl, om jeg har vist jer den, men det er min rejsemappe. Bam. Jeg har fået sådan en ting med at sige bam hele tiden, fordi jeg lige har set sæson 3 af RuPaul's Drag Racing. Og der er en, der hedder Alexis Mateo, hun siger hele tiden bam. Just booyah. Booyah. Boom shakalaka. Ja, lige præcis. Boom shakalaka. Bam. Det er min rejsemappe. Den har jeg lavet med Frederik og jeg, når vi skal ud at rejse. Og så inde i den, der er der sådan f.eks. her Thailand, det er det første sted, vi skal hen. Så er der vores sådan, flybilletter, der er vores hotelreservationer og sådan noget der værd. Vi så til et andet sted i Thailand, så har vi...
har vi de forskellige hotelreservationer. Jeg ved ikke hvad. Vi skal til Kuala Lumpur. Vi skal til Vietnam. Ja, jeg vil faktisk ikke vise jer alle de steder, vi kan. Det er i hvert fald min rejsemappe, og jeg elsker den her. Nu har jeg haft den i en måneds tid, og sådan, jeg dyrker det der med at printe ting ud og sætte i. Og sådan, jeg elsker at sidde og kigge på den og gøre den perfekt. Jeg synes, du endelig har fået din printer til at virke. Jeg har endelig fået min printer til at virke. Jeg har haft en printer i et halvt år, og sådan, jeg har en obsession med printer. Ja, hun printer bare sådan der 30 forskellige ting, som hun overhovedet ikke har brug for. Hvad vil du med at printe? Jeg elsker at printe. Bare roligt, jeg genbruger altid papir, men jeg elsker at printe. Jeg ved ikke, jeg har en obsession med printer, og det har bare, jeg var så glad for min printer, da jeg købte den, og så jeg kunne få den til at virke i så lang tid. Det varmer bare mit lille hjerte. Min lifestyle favorit, det er faktisk en creme. Jeg ved ikke helt, om det tæller under sådan lifestyle. Men det er, fordi jeg har fået sådan nyt sådan sengebord. Natbord. Yes, lige præcis. Og der har jeg sådan der lys og alt hygge, sådan noget room spray. Og så har jeg sådan her håndcreme stående. Og hvad skal der snappes hele tiden? Det ved jeg ikke, hvad skal jeg lige være gøre. Og den er fra Magasins eget mærke. Den hedder Soft Touch of Nordic Cotton. Så det var sådan noget, hvad hedder det der hvide? Hvorfor snapper du hele tiden? Jeg ved det ikke, det er fordi jeg skal have ordet, du ved. Bomuld. Bomuld, ja. Yes. Og det er egentlig bare sådan en creme, og jeg synes, den er mega god sådan der til penge. Det er ikke sådan, at du ved, en eller anden totalt sær creme, man skal ud på et eller andet at have. Den er mega tilgængelig, og ej, jeg vil stoppe med folks der her. Den er mega god, og du kan også få det i alle mulige andre dufter. Jeg synes jo bare, den passer mega fint. Det her med den er hvid og lækker, og står bare og pynter så fint. Min anden lifestyle ting har jeg ikke lige hænderne lige nu, fordi det er RuPaul's Drag Race All Stars sæson 3. Og den er i fjernsyn lige nu over i USA, og jeg ser den sådan om morgenen. Den bliver vist torsdag aften i USA, så jeg kan altså se det sådan fredag morgen. Og det er det bedste i hele verden. Det er også og spoiler lidt, kæmpe spoiler lidt. Luk ørerne, hvis I ikke vil høre det. Thorgy Thor var min yndlings, hvis nogen af jer ser det, ikke? Jeg elsker Thorgy Thor. Og jeg kan ikke rigtig sige det flere gange, jeg trækker meget hurtigt, vel? jeg har en t-shirt og alt muligt. Jeg elsker hende, og jeg var lidt ked af det, da hun ikke længere var med. Det er stadig en rockergod sæson, og hvorfor er det her en spoiler? Altså, spoiler, hun er røget ud. Hvis nu er også der Drag Race, kan I så ikke skrive lige ned under, om I er hvad end I nu er. Team Trixie, Team... Valentina! Er hun med i det der? Nej. Der lige hun er med i sæson 9. Ja, hun er. Men ikke i All Stars. All Stars er det bedste. Og jeg er totalt Team Trixie. Eller Team Bendela. Hvem er Kuku? Hvem er det? Cynthia Lee Bourdain. Ja. Det er en skidegod serie. Jeg elsker Drag Race. Alle mennesker, jeg møder, prøver at overtale til ligesom at elske Drag Race lige så meget som mig. Hvad hedder hun hende der? Ja, lige præcis. Laganja Estranja. Jamen, der er også en ny, hvad er det, hun hedder, hende der? Cardi B. Hende der rapperen. Siger hun det også? Ja. Hun har sikkert set det på. Det er drag term. Har du flere favoritter? Ja. Hvis nogen af jer har set min julegavehaul, så ved I, at jeg har fået sådan det her Bi Christensen armbånd. Det var mega svært at vise, også fordi jeg er mega bleg. Jeg tror, den fader ud. Men sådan et her Bi Christensen armbånd, som er sådan guld, og så er der sådan noget dulut hængende her. Og så har den sådan nogle lilla perler, sådan der sidder lidt tilfældigt. Mega det cute. Mega fint. Jo, det er det faktisk. Jeg er sådan på Do Lilla Pink Something, og den er mega, mega cute, og jeg har det på hver dag, og jeg er mega fint. Food favorites. Yndlingskategorien, ikke? Hvad så? Min absolut favorit food ting, det er den, vi har siddet og suttet på, skulle jeg sige. Det var klart. Det er den, vi har siddet og drukket af. Det er, jeg købte i Bilka, der havde de sådan for 40 kroner, kunne man købe sådan en kasse med 24 solbærsaftsprikker. Ja, jeg tror, man sparer sådan noget der 2 kroner. Helt meget. Og jeg købte 2 kasser, og jeg er snart ved at være færdig med dem, og jeg elsker de her. Det er sådan nogle små solbærsaftsprikker. Hvad hedder det? Et drikkeklar solbærsaftevand. Jeg har 40 millioner af dem i mit køleskab, og sådan, jeg elsker lige at have dem med on the go. Det er sådan en god pick-me-up, fordi nogle gange så kan jeg godt få lidt for meget kaffe, så bliver jeg sådan lidt rør. Og du synes sådan en her med sådan lidt sukker i og sådan noget, så bliver man sådan lidt glad. Det er sådan noget børn på middagsbørn her, ikke? Men jeg tror, vi har etableret, at jeg elsker alt, hvad børn får med på madpakker. Fine stænger. Gulerødder, de små mini-gulerødder giver mig liv. Saftbrikker. Bare børn. Babymos og sådan noget, kan jeg godt lide. Ja. De små baby-gulerødder, jeg elsker. Og de der Danonino nogle. Jeg har faktisk en food favorite, som Liva, praktikant Liva, bekræfter. Because det er spring rolls. Ida, hun spiser. Jeg elsker lidt mange. Spring rolls. Det er det bedste nogensinde. Altså, jeg kan blive så glad. Jeg bliver så glad, når jeg får det, og når jeg ser det, og når jeg køber det. Ida, hun spiser forårsruller til morgenmad, og hun er så lykkelig over det. Det er så underligt. Men det her, det er bare lige en af pakkerne del af noget. Nu ved jeg ikke engang, hvor det her det er fra. Dalum. Ja, det er sådan noget, det er bare købt i Netto, tror jeg. Men ellers er det bare alle mulige spring rolls. Alle mulige gode spring rolls. Jeg elsker dem. Alle kan bekræfte. Der kender Ida, hun spiser spring rolls every single day. Ja, så med sweet chili sauce, chili mayo. Music. Jeg har 2 music favorit sange. Jeg har, altså min absolut favorit lige nu har været igen Drag Race. Der er en, der hedder Trixie Mattel. Og det jeg godt kan lide ved hende, normalt så alle drag sange, det er sådan meget
autotunes, meget techno-agtigt. Fordi vi kan synge. Oh, bitch, you didn't! Men Trix Mattel, hun synger sådan noget folks musik, sådan noget country-agtigt. Og det er det, min yndlingssang hedder. Ja, jeg skulle sige hun, og så kommer der bare sådan en mændestemme. Sometimes there's a danger of choking on the park. Okay, man er faktisk okay. Den er god, ikke? Det er virkelig lyder som sådan noget der country, som I altid har hørt. Jamen, den er god. Jeg er faktisk virkelig fan af den. Jeg synes, hun er mega sej, Trixie. Kan du huske, om jeg har? Fordi jeg føler lidt, jeg har nævnt den her. Nævner den. Og hvis jeg har sagt den, så har jeg bare hørt den lige siden. At Him and I er G-Eazy og Halsey. Og de er mega cute, elsker musikvideoen. Så miu. Ah, ja, det er rigtigt. Too Good at Goodbyes med Sam Smith. Miu. Hvorfor hører jeg alt muligt sådan noget, der har været populært engang? Så har jeg hørt vildt meget tilfældigt af Basim. Hvorfor er jeg begyndt at høre Basim? Det er hyggeligt, jeg kan godt lide Basim. Ja, jeg har sådan der respekt for, at sådan en gang, der lavede han, du ved, sådan noget rigtig flødeagtigt, ja. Sådan rigtig, og nu er han altså begyndt at lave noget rigtig godt. Og så har jeg også hørt okay. Skins. Jeg er så fan af Skins, og jeg er mega fan af Malibu. Malibu, hvor kommer der en, der vil tage mig til Malibu? Jeg har altså også en anden favoritsang. Det er, I ved, jeg kalder alle mine playlister for noget med things. Mm-hmm. Så det kan være lejlighedsthings, det kan være ferie-things, det kan være roadtrip-things. Og så har jeg en, der hedder feeling-things. Og det er sådan, når man er rigtig følepølsehumør, ikke? Så I kan gå ind og følge den, hvis I nogle gange har brug for sådan lidt at connecte med livet selv. Men en af mine yndlingssange, det er den, der hedder Like I'm Gonna Lose You. Jeg tror, jeg ved ikke, hvem der synger den originale, men det her det med ham, der hedder Noah Guthrie, og jeg elsker det her cover. Every broken heart knows, walking in moonlight. Okay, den er også god, det der cover. Ja, den er god, ikke? Den måde, han slår på guitar. Jeg elsker den også, fordi den minder mig bare om, da Frederik er danser vild med dans. Så. Boom, shakalaka. Bam! Walking the club first. Bam! Oh my god, du er så... Alright friends, men det var sådan set alt, hvad vi havde at vise jer for den her omgang. Husk at vi lægger den her video et like, hvis I godt kunne lide den, og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Og så må I også bare have det mega master godt, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hey! Jeg hader, når man ikke kan kysse sin hænger, og så bliver jeg sådan...